Diablo. Hele Sydfyns Radio. Sydfyns bedste morgenmusik. Robin Schulz sammen med David Guetta og Cheat Codes. Det her var Shed a Light. Klokken er ved 9:10. Godmorgen og velkommen til en ny dag. Det bliver næppe en mere festlig fredag end i dag. Det er P-dag, Påskebryggen lander. Det bliver fantastisk forårsvejr i dag. Og så er det jo altså i morgen 1. april. Jeg advarer bare, man skal altid være opmærksom på de sociale medier på fake stories. Men i morgen, der bliver det altså alle medier, der har løgnerier på programmet, når der er april snart. Til gengæld er det ganske sandfærdigt, at det i dag er fødselsdag for Performance Gym, og derfor har jeg her i besøg i studiet. Først og fremmest kan jeg jo altså sige godmorgen og velkommen til Nivi Tobiasen, der er centerleder hos Performance Gym. Velkommen til. Godmorgen. Og så er jo altså også Dennis Rasmussen, fysisk og personlig træner. Velkommen til. Tak skal du have. Og jeg skal lige sige, at for 6 år siden, da I startede Performance Gym, der var fitnessmarkedet jo et helt andet end i dag. Men hvorfor var det egentlig, at du gik i gang, Dennis, der for 6 år siden? Jamen det startede med, at jeg har trænet boksning i rigtig, rigtig mange år, og bokset på topplan herhjemme i Danmark. Jagtede jeg altid den her, hvordan jeg kunne blive bedre til min sport. Og en tur til USA, der var overtrænet boksning derovre, der mødte jeg nogle fyre, og de tog mig med rundt i nogle rigtig fede træningscenter, som minder rigtig meget om Performance Gym. Og det er klart derfra, jeg har fået min inspiration. Og så tænkte jeg, sådan noget må vi lave i Danmark, og så gjorde vi det. I historien er, at du mødte en fyr, som både spillede amerikansk fodbold, og så også skulle bokse i Madison Square Garden, som er noget af det ypperligste, man kan komme til som bokser, ikke? Ja, præcis, og det var jo en mega fed historie, og på grund af, at det var sådan en stor historie i USA, så fik jeg også lov til at møde Angelo Dundee, som var træner for Muhammad Ali i gamle dage, og det var en, altså jeg står selv og får kuldegysning nu, bare at snakke om det, det var en kæmpe stor oplevelse. Men så kommer du tilbage til Danmark og opdager, at den slags træningscenter findes faktisk overhovedet ikke på vores breddegrader. Nej, det vidste jeg jo egentlig godt, kan man sige, da jeg tog det over, så det var derfor, jeg blev så fascineret af det. Mm. Og så kom jeg tilbage, og så tænkte jeg, sådan noget, det må vi simpelthen have i Danmark. Og så tog jeg en uddannelse her på noget Aalborg Trænerakademi. Hvorfor der? Jamen, fordi jeg undersøgte lidt markedet der, og det, som jeg så, det var, at det var sgu der, var de bedste muligheder for at træne med atleter, som jo det, der var det, der var hensigten til at starte med, at vi kun ville træne med atleter. Det har heldigvis ændret sig, kan man sige. Ja, fordi at jeres tilbud var jo i hvert fald fra starten ting, som ikke et almindeligt fitness- eller træningstilbud, men tændt for dem, der allerede havde motivation og var i gang og ligesom vidste, hvad de ville, men havde brug for nogle omgivelser, nogen, der kunne hjælpe dem endnu bedre på vej, ikke? Ja, og det er det egentlig stadigvæk. Altså, vi laver alt det, som de andre ikke gør endnu. Altså, de plejer at være gode til at kopiere os, så det synes vi selvfølgelig er meget fedt. Det er jo bare et klap på skulderen til os. Men vi er jo hele tiden fremme i skolen, og vi finder hele tiden ud af nye ting, og vi udvikler os hele tiden, og det er det, der er super fedt. Ja, for historien er, hvis man ser på jeres reklamer for sådan 6 år siden, så ligner det måske ret meget det, som mange af kæderne i dag, af de store kæder, annoncerer med, ikke? Ja, det er rigtig sjovt, for det er jo det, de grinede for 6 år siden, men nu laver de det selv. Nivi, du var med på sidelinjen i starten, jeg skal sige, privat, den er jo også par. Du var med på sidelinjen i starten, de sidste 1,5 år har du været centerleder, ja. Og du har jo så også været med på hele rejsen. Ja, altså, men i starten, der troede jeg ikke sådan helt rigtigt på, at det var det, han mente, at vi skulle starte med. Nej. Så det var lidt skræmmende, faktisk. Ja, for du kunne måske have taget det lavt hængende frugter, tænker jeg, og lavet noget sådan lidt mere almindeligt. Ja, men jeg er jo ikke interesseret i at lave det, som alle de andre gør. Jeg vil gerne udmærke mig lidt, og så gøre noget, som jeg synes er klart bedre, og derfor så har vi lavet Performance Gym. Og lige om lidt skal vi så fejre 6-års fødselsdagen med at høre sådan helt præcis, hvad det er, I har at tilbyde til, ja, måske dig, der sidder og lytter med lige nu. Men først lige hårdt arbejde, der skal altså ikke løftes vægte her. Derimod er det Rihanna og Drake. Det her er Work. Klokken er 9:13. Godmorgen. Sydfyns bedste morgenmusik, det var Rihanna sammen med Drake. Jeg kan ikke finde ud af, om de kærester eller ej. De har fået nogle veninde-tatoveringer. Jeg ved ikke, om det betyder, de kærester, eller om de bare er rigtig, rigtig gode venner. Her var de på Work, og så er klokken blevet 9:16. Jeg besøger her i studiet af Dennis Rasmussen, der er fysisk og personlig træner, og Nivi Tobiasen, der er centerleder hos Performance Gym, der jo fylder 6 år her i disse dage. Tillykke med det. Tak skal du have. Derfor 6 år siden, da I gik i gang, der var der måske nok nogen, der tænkte, at det er alt for meget, det er alt for seriøst, det er ikke det folk, det vil. Nu har jo tiden vist, at I havde ret. Nivi, kan du ikke prøve at forklare, når folk kommer ind, du er centerleder, når folk kommer ind hos Performance Gym for første gang, hvad er det, de oplever? Jeg tror, det er den her afslappede atmosfære. Alle er bare velkomne og... Ja.
Og jeg spurgte dig sådan før, kan man sige sådan noget specielt om jeres kundegruppe? Er der sådan noget, der udmærker sig? Nej, vi har egentlig alle slags mennesker. Men det, man kan sige vel, det er, at der er lidt bedre mulighed for dem, der er rigtig seriøse med deres træning. Jeg ved, I har 360 kvadratmeter kunstgræs, og I har alle mulige ting, som man ikke finder andre steder. Der er blandt nogle, hvad hedder det, slæder, ikke? De der sådan store nogle, man kan hive. En prowler, ja. En prowler? Prowler eller slæder, man både kan trække og skubbe, og det er ganske rigtigt. Det får sig ikke andre steder i byen. Og hvad hedder det? Og det er selvfølgelig en af de ting, vi udmærker os med, at vi har en masse specielle ting og specielle legetøj. Og derfor gør det også træningen rigtig, rigtig sjov, og man kan prøve nogle andre ting, end det, man lige har forestillet sig med at sætte fastlåst i en maskine og bare køre de der låste bevægelser. Og så har I intet mindre end 62 håndvægte med endnu flere forskellige greb til, ikke? Ja, det har vi. Men en af de ting, der også udmærker sig hos jer, det er det der, om hvis man har prøvet at have en personlig træner bare en gang selv, så ved man godt, hvilken forskel det gør. Det er jo lige præcis det her med, at I tilbyder personlig træning. Ja, ikke bare personlig træning, men altså virkelig kvalitetspersonlig træning. Vi har jo, i min optik, har vi nogle af de bedste trænere på hele Fyn, altså, så, og der er virkelig rift om den, så det er super fedt miljø, vi har skabt dernede for de personlige træner. Og hvad er det, en personlig træner kan gøre? De personlige træner, de kan jo tilrettelægge et program præcis til dig. Det behøver jo ikke at være en hel gruppe, hvor de skal ramme bredt, men det er specifikt til lige nøjagtigt dig og de mål, som du har. Og så kan de motivere dig, og de kan simpelthen få dig til at få de her bedre resultater, end hvis det var, du skulle gøre det selv. Og så er der også noget, I ved, at maskinerne, at det er sådan nogle, mange af dem er sådan nogle specielle maskiner, uden det bliver alt for teknisk, så normalt så maskinerne bilaterale, det betyder altså, hvis man kører det ene håndtag op, det højre håndtag op, så vil det venstre sådan følge med. Og vi er jeres maskiner unilaterale, hvad betyder det, når man træner? Ja, det vil sige, at du kører for eksempel en arm ad gangen, ja. Eller du presser begge sider, men det hænger ikke sammen. Så du, skal være lige stærk begge arme. Ja. Smart. Og nu er sommeren jo på vej. Foråret er sådan for alvor startet. Og hjemme hos os, der taler vi om, hvad vi skal gøre. Hvad skal vi finde på en mirakelkur for at kunne være klar til beachvolley-sæsonen? Det skal vi tale lidt mere om. Jeg ved, I har nogle genveje. Det var Burhan G her med Lucy, og så er klokken blevet 9:55. Jeg får fortsat besøg her i studiet af Nivi Tobiasen, der er centerleder, og Dennis Rasmussen, der er fysisk og personlig træner. Hos Performance Gym, der er jo altså Performance Gym, der fejrer 6 års fødselsdag. Tillykke med det. Tak skal du have. Og vi talte jo altså lidt om før, at du, Dennis, du havde været i det amerikanske og havde set, at den nye trend derovre, det man gjorde, det var, at man tilbød sådan, man kan sige, lidt mere seriøst og mere professionel træning til dem, der lige ville give den ekstra skalle. Det var sådan, I startede, men nu er det jo altså vist sig, at behovet er sådan meget bredt, og der er rigtig mange også sådan ikke nødvendigvis sportsudøvere, der gerne vil give den en ordentlig skala og lige gå sådan et trin op i træningsniveau. Og jeg ved, at I fejrer fødselsdagen, ikke med en gave til jer selv, men med helt vildt mange workshops, ikke? Jo, præcis. Vi har simpelthen valgt at sige, at folk har mulighed for at komme ned og opleve de her personlige træner her, og se, hvordan de arbejder, og hvor dygtige de rent faktisk er. Helt uden at folk skal have penge op i lommen. Og det gælder både vores medlemmer og folk, der ikke er medlemmer endnu. Og det er jo her i weekenden, ikke? Ja. Det er præcis, det er jo som sagt i morgen, hvor det er i morgen, vi har fødselsdag, og der starter vi simpelthen med en workshop allerede kl. 8 om morgenen. Fra 8 til 10, der er det Rasmus Hellesen, som også er fysisk træner for GOG og har en rigtig mange personlig træning, rigtig gang i sin forretning der, som simpelthen øver en af de der grundløft, som er dødløft. Han fortæller alt om, hvordan man laver løftet, hvilken støtteøvelse man kan lave, hvordan man rent faktisk bare kan blive bedre og få rigtig meget benefit fra den her øvelse her. Og så ved jeg, at I også har et tilbud til folk, og jamen, det er, at man simpelthen... Ja. Hvis jeg må fortælle om de andre lige ganske kort, så fra kl. 10 til kl. 12, der har vi Liam Potter, jo den gamle Rabbids-dreng, som også er personlig træner nede ved os. Han kører simpelthen bænkpres, en workshop i bænkpres, hvor folk kan blive bedre til at lave den her bænkpres her. Fra 12 til 1, der er det så mig, der går på med det her Training for Warriors her, som jo også er en kæmpe succes, hvor vi har en åben klasse for alle. Efter det, der kommer en, der hedder Tobias Heiberg på, som er en anden personlig træner, vi har dernede, som fortæller om squat og mobilitet af squat. Da han er færdig, så har vi en god gammel kending, som er Kasper Dalemi, som lige har snakket kost for hele Svendborg Kommune. Ved her, det er et kæmpestort foredrag ude i idrætshallen, og der ved her, det, han kommer simpelthen og snakker kostforedrag. Efter det, så har vi også en Rasmus Priersgaard, som var herinde sidste gang, der var herinde og snakke omkring funktionel træning for mountainbike, og der kommer han simpelthen og viser, at folk de kan få lov at prøve forskellige mountainbikes, og de kan prøve de forskellige teknikker til, hvordan man kører ud i skoven. Det var så de workshops, vi havde i morgen.
Og det, jeg ved, I også har, det er jo, at man kan se sådan ret mange eksempler i sendet på folk, der har gjort det. Ikke sådan nogle før- og efterbilleder, der er sådan, staset op som i ugebladene, men sådan rigtige folk, der gerne ville give det en chance, gjorde en indsats, og så faktisk med et flot resultat. Ja, det har vi rigtig mange af på de forskellige sociale medier, vi har. Der har vi jo før- og efterbilleder af rigtig mange mennesker. Dem, der selvfølgelig har givet tilladelse til, at vi må vise dem. Og så er der jo altså et ekstra tilbud, det er det, vi vil frem til, nemlig at hvis man melder sig ind her i weekenden, ja, så får man gratis indmeldelse. Man får den første måned gratis. Og så er man også med i lodtrækningen om de første 6 måneder gratis, ikke? Jo, det er rigtigt. Og man kan jo komme ned til jer. Jeg skulle til at sige, hvor er det, I ligger henne? På Østerhavnevej nummer 25, nede bag ved Borgen Fond. Og der vil også være smagsprøver på diverse proteinshakes og en masse sjove ting. Og jeg skal lige sige, når man sådan kommer ned, man skal ikke parkere der foran ved Borgen Fond, det kan man godt, men det nemmeste egentlig er sådan, at man skal køre bagom, ikke? Ja, man skal egentlig bare køre venstre omkring bygningen, så ja. Kommer man ned bagved, der har vi en stor, fin glasfacade nede, og så kan man holde der nede, og der er selvfølgelig gratis parkering. Og jeg vil gerne ønske jer en rigtig, rigtig god fødselsdags weekend. Jeg skal lige her til sidst dele glæden, fordi jeg ved ikke, om I hørte i går, altså Langlandsfestivalen har jo sluppet et par navn mere, og Michael Bolton kan komme også yngre. Andrew Strong fra Commitments kommer, og prøv lige at høre her, hvem der også kommer. Ja, og jeg ved, Dennis, du er helt med på Earth, Wind & Fire, og Nivine, vil du lige høre lidt af den, så jeg kan også sige dig, at det bliver noget af en fest. Det er til sommer, at der bliver mulighed for at feste med Earth, Wind & Fire på Langlandsfestivalen. Jeg synes, det er en fantastisk nyhed. Det vil vi glæde os til. Ja, ikke? Og så er foråret jo, skal I ikke også grille i aften, eller? Det tror jeg ikke, vi får tid til. Vi skal jo klare til i morgen. Ah, okay. Kan jeg en rigtig god fødselsdagsfest? Tusind tak. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.